Jeg føler, det vækker meget, meget stor genklang. Altså, der var en på et tidspunkt, der sagde til mig, tusind tak, du synger jo om alt det, vi andre går og tænker på. Og der var også en, vi spillede til en litteraturfestival sidste år, hvor der var en, der sagde, nu har jeg hørt på ord hele dagen, og alle har på en eller anden måde snakket om klima. Men det er først, når du synger det, at jeg faktisk kan mærke det. Hey, hey, hey. Velkommen til Katten i Sækken, en podcastserie om den danske folkemusikscene lige nu. Jeg hedder Morten Alfred Højrup. Sommeren er ved at være over, og efteråret nærmer sig. August måned er en travl festivalmåned. Det er som om vi lige skal nå at få det sidste af sensommeren med, inden den mere barske del af efteråret og vinter og mørke rammer os. I starten af august afholdt Musik over Præstø Fjord en af de mest fantastiske udgaver af festivalen, siden de startede op for 15-16 år siden, og i den forbindelse delte de traditionen tro priser ud. Vi talte med en af de glade prismodtagere på festivalen. Vi har også et klip med en af vores nye podcaster, som lige nu er aktuel med et ret populært afsnit af podcastserien Øguld, hvor han blandt andet fortæller om den fynske folkemusikscene i 70'erne og 80'erne. Endelig har vi et interview med den jyske sangskriver Maria Molde. Hun og hendes band er lige nu aktuelle med albumet Jorden kalder, og jeg taler med hende om at skrive sange om klimakrise og bæredygtighed, om at opleve, at man vækker genklang hos sit publikum, og om hvad Maria Molde laver, når hun ikke skriver sange og synger med sit band. Podcasten Katten i Sækken udgives af Radiofolk.dk, som blandt andet støttes af Spotfestival, genreorganisationen Tempi og ikke mindst af Statens Kunstfond. Tak for det. Tusind tak også til de dedikerede lyttere, som benytter lejligheden til at gå ind på vores hjemmeside www.radiofolk.dk og støtte os der. Og vi starter med sangen Hvad er meningen fra Maria Molde og hendes band. Det presser mit hoved, det trykker min krop, det buller og snor, vi ikke holder op. Hvad fanden er meningen? Det går ondt alle steder, spænder sig op, trykker mod panden, tager kontrol. Hvad fanden er meningen? Det skygger og skuer af meningsløs pjat. Hvad fanden er meningen? Jeg sover for evigt og undviger pligt. Hvad fanden er meningen? Jeg vil ud af det hele, falde til ro, fokusere og skabe, lad tankerne gro. Hvad fanden er meningen? Jeg vil følge energien, der er inde i. Ingen tvivl om retning, jeg ved hvad jeg vil. Hvad fanden er meningen? Hvor er langsom trøst? Hvor er lethed og lyst? Hvad fanden er meningen? Hvor er balancen? Ja, hvad kommer først? Jeg vil sætte tiden fri, give sindet plads, give tanken kraft, gøre kroppen tilfreds. Det er det, der er meningen. Jeg vil bekymre mig mindre for ting til at bruge, være mere til stede, søg det, der giver ro. Det er det, der er meningen. Mærke dagen, når den er størst. Det er det, der er meningen. Grine mere fra
Maria Molde og hendes band var det her med Marias egen Hvad er meningen fra deres nye album Jorden kalder. Du kan høre vores interview med Maria Molde sidst i podcasten her, hvor vi blandt andet taler om at være dybt inspireret af amerikansk folkemusik, men samtidig insisterer på at skrive sange på dansk, og om Maria Moldes særlige forudsætninger for at skrive om klimakrise og bæredygtighed. Og nu skal vi høre melodien Fantomvenner fra Wien og Ven fra trioen Karakteres nye EP Kolliderer, som netop er udkommet. Vi hørte melodien Fantomvenner fra Wien og Ven fra albumet Kolliderer med den danske trio Karakter, som udkom her i august 2025. Og her i starten af måneden var vi på Musik over Præstø Fjord Festival, og det blev en af de bedste udgaver af festivalen i mands minde, med masser af godt vejr, buskspil, danseglade mennesker og helt fantastisk musik. Festivalen uddeler hver år en håndfuld priser, som er med til at motivere og hylde danske folkemusikaktivister på landsplan. Den danske sangskriver, musiker og visesanger Søren Korshøj modtog således Viseprisen, som uddeles i et samarbejde mellem Musik over Præstø Fjord og Visens Venner, og Buskspilsprisen, som hvert år uddeles i et samarbejde mellem Rod, Fod, Fug og Mok og Musik over Præstø Fjord, gik til Rasmus Dahl Nielsen fra bandet Carol Supreme,
Og Spillemandsprisen uddeles hver år til en, som gennem sit virke har bidraget til at udbrede kendskabet til den nordiske folkemusik og dans. Statuetten er udformet af den lokale kunstner og bronzestøber Allan Olsen, og i år gik prisen til den danske balladediva Mia Guldhammer, som i årevis har rejst Danmark og resten af verden rundt og sunget for os og fået os til at lære og græde sammen. Jeg mødte hende på festivalen og spurgte hende om, hvordan det føles at få sådan en pris. Jeg har haft den store ære at modtage Spillemandsprisen i år på Musik over Præstø Fjord. Og det var både en stor overraskelse. Jeg blev genert, glad, af en eller anden mærkelig grund, en lille smule panisk. For jeg tænkte, nej, hvad nu det, og hvorfor mig, og alt det der. Men det var virkelig, det var rørende, og jeg var glad for de ord, der blev sagt, og for den anerkendelse. Det vidste jeg faktisk ikke ville betyde så meget, men det var dejligt. Så hold da op. Ja, tak. Hvad synes du om den slags priser? Jamen, det er jo specielt i det her miljø, fordi det ikke er sådan, vi ellers kører tingene. Fordi folkemusikmiljøet er ligesom en stor familie, og alle er en del af noget med det, de så bidrager med. Og derfor så er det ikke sådan helt oplagt, det her med priser. Men på den anden side, så kan man sige, det er dejligt. Jeg synes jo selv, det er dejligt og så velfortjent, når kollegaer og andre folk, arrangører, modtager de her anerkendelser. Jeg synes jo altid, det er på sin ret. Og så synes jeg, det er fint. Så skiftes vi til det og får at vide, at vi er med til at løfte et miljø, som er jo noget helt særligt. Kongen han stod, og han så der på friske materiale. Sig mig, hvad for en stolt dreng kan få sådan tone. Himmel, bimmel, bedrial, Fendrik, da, dobrial, da, dobri. Nu har lige den Kirsten forbunden alharm. Frisk material, sover hver nat ud i kongelig arm. Himmel, bimmel, bedrial, Fendrik, da, dobrial, da. Det var Mia Guldhammer, som fortalte, hvordan det var at modtage Musik over Præstø Fjords Spillemandspris. Og musikken, vi hørte i den forbindelse, var med Mia Guldhammers spritny trio Guldganger med de to multiinstrumentalister Morten Musikus og Christian Mohr Levisen. Den sidste pris, der blev uddelt på Musik over Præstø Fjord, var Tinglutti-prisen på 15.000 kroner, som blev givet til koret Verdens Sangfugle, som er et kvindekor, som har samlet kvinder fra hele verden i København siden 2009. I motivationen for prisen siger formand for Tinglutti Folkemusikfond Niels Christensen, at i denne verden med krig og ufred er det også en stor glæde at kunne overrække Tinglutti-prisen på 15.000 kroner til koret Verdens Sangfugle, som har medlemmer fra mange lande. Og jeg ved, at I synger sange på mere end 30 forskellige sprog og har den tradition, at hver gang I får et medlem fra et nyt land, så skal I lære en sang derfra.
Det er ligesom i Tingludi. Vi synger også for fred og venskab mellem alle verdens folk. Og det synes vi i Tingludi er prisværdigt og nødvendigt i en tid som denne, hvor våbenindustrien larmer og alle fredsbevægelser er helt tavse. Jo, Musik over Præstø Fjord 2025 bød i starten af august på masser af alt det, vi helst vil have, når vi går på Folkemusikfestival. Der var buskspil, dans, workshops og masser af fantastisk musik, og ikke mindst fællesskab. Og det skal også handle om fællesskab, når 10.000 danskere er der besøger Tønder Festival i den sidste weekend i august, for at være sammen om at møde gamle og nye venner og lytte til velkendt, men også mindre kendt musik fra Danmark og ikke mindst udlandet. En af Radio Folk.dk's samarbejdspartnere, nemlig Spot Festival, står sammen med Tønder Festival bag projektet Folkspot Danmark, som handler om at præsentere 7 danske og et norsk folkemusikband for omkring 40 internationale delegerede, som kommer rejsende langvejs fra for at opleve koncerter med de danske bands. I år har man rystet hatten lidt og inviteret nogle bands, som man måske nok kan sige i nogle tilfælde ligger lidt i periferien af det, vi normalt vil kalde folkbands. Men det skal nok blive sjovt, og koncerterne bliver optaget og brugt til at producere podcasts med, så uanset om du er på Tønder Festival og Folkspot Danmark i år, så kommer du i løbet af efteråret til at kunne opleve masser af fantastisk musik fra Tønder Festival her på www.radiofolk.dk. Og hvis du har lyst, så har vi allerede masser af Tønder-koncerter fra foregående år liggende. Gå ind på vores hjemmeside og søg på overskriften Folk Live. Her skal vi så høre det danske-norske band Vik med den herboende norske sanger Elisabeth Viks sang Jeg har fået den, som hun ved en tidligere lejlighed har fortalt Katten i sengens lyttere, handler om den allerførste gang bandet fik den anerkendelse at få støtte fra Statens Kunstfond. Den slags kan godt betyde meget for et lille nyt band. Jeg har fået den, ja, jeg har fået den, jeg er stamme på den skjulte for. Har fået den, ja, jeg har fået den, ingen den er min, jeg har den alltid på. Vi hørte dansk-norske Vik med deres egen Jeg har fået den, som stammer fra deres debutalbum Sagt, som udkom i 2024. Vi optager dem og de andre Folkspot Band i forbindelse med deres koncert på klubscenen på dette års Tønder Festival den sidste weekend i august. For meget mere at vide på www.tf.dk.
Kender du hjemmesiden www.folkalender.dk, altså folkalender.dk? Der finder du masser af folkemusikarrangementer, som foregår over det ganske land. Det vil altså koncerter, workshops, kurser, korweekender, dansearrangementer, festivaler og meget, meget mere. Arrangørerne og orkestrene skal selv skrive deres arrangementer ind, men det er gratis, og det er ret let, og der er ret meget trafik på den side. Hvis du gerne vil vide, hvor og hvornår du kan deltage i folkemusikarrangementer et givet sted i Danmark, så skal du bare gå ind på www.folkalender.dk. Et af de arrangementer, som du vil finde, hvis du tjekker www.folkalender.dk, er det bal, som violinist og rigsspillemand Christine Hebøl arrangerer i Ravnsbjerg Forsamlingshus på Fyn på fredag den 5. september, i forbindelse med, at hun fejrer sin 50-års fødselsdag. Hun skriver sådan her: Fredag den 5. september fyres der op under bal med 3 forskellige bands i anledning af min pentarunde fødselsdag og 30 års jubilæum som seriøst padlende i de musikfolkelige vande. Der vil være dans for enhver, begyndere som øvede, sølvspænder som radiobiler, pardanse, dialektdanse, kredsdanse, rækkedanse, kvadrilledanse, sjove-danse, endelige danse. Barn er åben, og der er også mulighed for bare at hænge ud og lytte. Her er programmet. Kl. 18 er der mad, kop og spis din medbragte mad, barn er åben. Kl. 18.30 workshop for begynderdansere ved Henrik Larsen. Kl. 19.30 bal med Bølgen Band. Kl. 21.30 bal med Hebøl og Vintner. Kl. 23 bal med Ulfsands udvalgte. Bagefter er der jam. Entré er 150 kroner, 75 kroner for studerende og unge under 25 år, og 0 kroner for unge under 18. Du kan få meget mere at vide ved at søge på Christine Hebøl på Facebook, og Radiofolk.dk kommer og optager Christine Hebøl og Bølgenbanen ved den her lejlighed. Det er en del af projektet Øguld Folkemusik i Danmark, som handler om at dokumentere og formidle folkemusikken på de danske øer. Øguld er støttet af Øernes Kunstfond. Tak for det.
Det var Christine Hebel og Bølgen Band, og dem optager vi som nævnt i forbindelse med projektet Øguld, Folkemusik i Danmark, når de nu spiller op til dans med Christines egne melodier i Ravnsbjerg Forsamlingshus på Fyn på fredag den 5. september. Vi har ofte som en del af Øguld-projektet bestilt folk fra det danske folkemusikmiljø til at producere podcast for os. Her får du lige en lille bid af den fynske rigsspillemand Poul Lindahl, der var violinist og drejelig og spiller i den nu hedengangende fynske trio Langlinken. En lille bid fra den podcast, han har lavet om folkemusikken på Fyn, set fra en spillemands vindue. I det her citat handler det om den fynske folkemusikscene i 1970'erne og 80'erne. Der skal falde 2 ord nu om folkemusikken i 70'erne og 80'erne, fordi der skete jo det i mit tilfælde, at vi blev optaget af, hvordan kan man bruge hele folkemusikkulturen, den musikalske folkekultur, i kulturarbejde lokalt. Og det viste sig, der sad vi nogle stykker, min far og Kjeld Nørgaard og Jørgen Svenstrup, og så sad der nogle stykker i en anden gruppe 10 kilometer væk og havde de samme tanker. Og vi blev enige om at slå kludene sammen, og så stiftede vi det der i 1974, der hed Brændekilde Folkemusiklaug. Og det var privat i mange år, om tirsdagen med arbejdsaftener, og så var det den sidste fredag i hver måned, der var det i forsamlingshuset. Og i 13-14 år, der var det en kæmpe succes. De der arbejdsaftener om tirsdagen, der var en dansegruppe, en fortællegruppe, en spillegruppe, en balladegruppe, en sanglejsgruppe osv. Og så var der selvfølgelig fælles halve time først, og så videre. Men det var et kolossalt udviklingsarbejde. Og det toppede med, at antalsmæssigt, at vi var 93 mennesker i et privat hjem en tirsdag. Vi opdagede lige pludselig, der var fandme mange. Og så bare for sjov, så prøvede jeg at tælle dem, så var der 93. Det er altså vildt meget i et parcelhus i Brændekilde. Og så de der åbningsaftener, der var den sidste fredag hver måned i 13-14 år, der var propfyldt altid. Så det var en voldsom succes. Og jeg tør godt sige, at det også var en voldsom uddannelse. Altså mange af dem, der var med i nogle år, de rejste jo ud og studerede, eller blev gift med en fra Lolland, eller gjorde noget andet. Og meget af det, der kom til at ske andre steder i landet, det havde sin rod i det arbejde i Brændekilde. Så jeg kan, som sagerne står lige nu i 2025, så i mine øjne har der aldrig været mere brug for folkemusiklavene. Men der er ikke nogen, der gør det. Og jeg gider ikke mere. Altså hele det der sociale, det er så fantastisk, når det lykkes, men det kræver meget, meget hårdt arbejde. Og så skete der jo det, som der skete med mange af lavene, at det blev det vandede lidt ud på en eller anden måde, og så døde det. Og det gjorde de fleste af de lav, der var i Danmark. Det blev til noget andet. Der, hvor det har levet stærkest, det er faktisk stadigvæk, det er i København, og det er i Aarhus, og det er i Ribe, og det er i Svendborg på Fyn og i Odense. Så nogle steder lever det jo stadigvæk, men det er blevet til nogle helt andre ting nu, og det skal det også. Altså nordisk dans og hvad der nu er, det er jo helt naturligt, at de ting sker. Men så skete der det, at vi, Kjeld Nørgaard og Carl Erik Lundgaard og mig, Kjeld og mig, vi har spillet sammen siden 66, og vi har jo haft hele det der kæmpe drone projekt sammen. Det springer jeg lidt elegant henover i dag, fordi det er så veldokumenteret. Men jeg skal sige, at os tre, Kjeld og Carl Erik og mig med Langlinken, vi begyndte i 70, og vi spillede faktisk på fuld skrald i 45 år. Og vi nåede at jeg prøvede forleden aften at prøve at sætte et prik på et Danmarkskort, hvor vi havde spillet, og det blev altså fuldstændig smattet til. Så vi har spillet over hele Danmark. Og så har vi spillet over hele Norden, og vi har spillet over hele Central, altså hele Europa. Og så har vi spillet, Kjeld og mig var på tur i USA sammen med en hel masse andre spillemænd, hvor Carl Erik ikke var med, og så har Carl Erik været i Canada nogle gange, et par gange, hvor Kjeld og mig ikke har været med. Vi har altid i Langlinken synes, at det var meget vigtigt, at man havde andre projekter ved siden af, sådan som man Langlinken på en måde var det, at man kom hjem med alle erfaringerne, og så blev kørt det igennem den maskine, Langlinken nu var. Men det har været fuldstændig fantastisk at være i det band.
Og det var aldrig sådan en fast størrelse, fordi så havde vi pludselig alle 3 kvinder med, altså dem vi var partner gift med. Så var vi 6. Så har vi haft nogle jobs, som faktisk var vanvittigt sjove, hvor vi var alle 3 ægtepar, og så havde vi 4 af vores samlede børn med som medsangere. Og de 2, der er kommet ud bagefter, som med det mest kendte resultat, det er, at den ene af dem er jo Kjelds og Birgits datter, Karen, som har været meget stabil i Phoenix i mange, mange år. Og så har Anna, Birgits anden datter, hun tog en rytmisk sangeruddannelse faktisk i København, og hun synger primært sin egen sang nu, også med succes, vil jeg sige. Men så blev vi enige om i Langlinken omkring 90, at nu vi skulle være professionelle. Det skulle laves ordentligt, og vi holdt, og det blev professionelt. Vi holdt produktionsmøder, og vi holdt udviklingsmøder, og vi øvede, og vi gjorde dit, og vi gjorde dat. Og pludselig omkring 1990 eksploderede det hele i kæmpe mange sjove resultater. Og det mærkelige, det er at tænke tilbage på Fyn i den forbindelse. For det var ikke bare Langlinken, det var også i Højby med Herluf Donslund og hans dansorkester, og det var med hans første soloplade og Kjelds og mine drone. Og så. Der var et eller andet, der eksploderede der, men der blev Langlinken professionel, og vi har hele tiden haft, altså der har jo været fra 90 og frem til nu, har det jo været op- og nedtur for folkemusikken, både i det sociale spil, men også i det kommercielle spil, altså det professionelle spil. Men der har vi på en eller anden måde primært med vores dansemusik haft noget at lave hele tiden. Vi har ikke haft de der huller, hvor vi tænker, at bliver det ikke til mere. Altså, vi har altid haft nok at lave, eller hvordan man nu siger det. Der har aldrig været de der store huller i det. Og til brug for at illustrere, hvad det endte med vores dansemusik, så er der en optagelse fra omkring 2010, hvor vi spiller Malle Brock for en hel masse dansere i Højby forsamlingshus. Og den skal I simpelthen høre, og den kommer nu.
Den fynske trio Langlinken var det her i en live-indspilling fra forsamlingshuset i Højby på Fyn, og det var rigsspillemand Poul Lindahl i et lille klip fra podcasten Øguld. Poul Lindahl, rigsspillemand fra Nyborg. Du finder den fulde podcast på www.radiofolk.dk. Gå efter overskriften Øguld. Nå ja, og melodien vi lige hørte, den hedder Melle Brock. Og nu vi er på Fyn. Den 2. september afholder Folkemusikforeningen Folk for Folk i Svendborg sit 20-års jubilæum med en reception på Harders i Svendborg med musik af Los Originales. Og resten af året byder de på koncerter med blandt andre Oriental Mood, Paul Banks og Jakob Dinesen, Tobacco, Optur, Jens Billingsø, Rasmus Lybert, Radiant Acadiant og De Gyldne Drenge og mange flere. Her er det sydsjællandske band Optur, som startede op på musik over Præstø Fjord efter pandemien. Bandet spiller musik skrevet af violinist og komponist Søren Korshøj. Her er Optur med den smukke Tågevalsen. Søren Korshøj og Optur var det her med Korshøjs Tågevalsen, og Optur var et af de bands, som vi optog live på Musik over Præstø Fjord i starten af august. Og jeg interviewede den lejlighed Søren Korshøj, så snart kan vi præsentere en lille podcast portræt af bandet, og det glæder vi os til. Bandet Molde er opkaldt efter bandets stifter sangskriver Maria Molde, og de er lige nu aktuelle med albumet Jorden kalder, hvor de spiller sange skrevet af Maria Molde. Jeg fik en snak med hende om at skrive sange om klimakrise og bæredygtighed, om at vække genklang i sit publikum, og om hvad Maria Molde laver, når hun ikke spiller med sit band. Ja, gamle krogede
tråde i jorden. Vi er stolte og knejsende, langmodigt rejsende i tidens gang her i Norden. Vi er tynde i toppen, vi er runkne og grå, men rødderne har deres styrke. Som mulden den brydes der, hvor I står, så man hører det knage og knirke. Hej, jeg hedder Maria Molde, og jeg er sanger og sangskriver og spiller mandolin. Og jeg har et stringband, der hedder Molde. Og i dag er en stor dag, fordi vi har udgivet vores første fuldlængde album. Vi har udgivet en EP for et par år siden, men i dag er det et ægte album med 12 numre, og vi har lavet vinyler og det hele. Så det er mega fedt. Og albumet, det hedder Jorden kalder, og det gør det, fordi at mange af sangene, de kredser sådan lidt om balancen mellem det ydre og det indre liv, og hvordan klimakrisen og vores manglende forbindelse til naturen jo både påvirker planeten og den måde, vi lever på, men også påvirker os selv helt ind i knoglemarven. Og det mener jeg hænger ret meget sammen med vores, tror jeg, tabte forbindelse til naturen og forståelse af, at vi er en del af et hele, og vi glemmer, at den måde, vi lever på, er ved at faktisk ødelægge vores eget livsgrundlag. Så det er jo sådan nogle rimelig store temaer, men sangene kommer også tæt på, altså egentlig sanseligheden i det, og hvordan det er at være menneske i det. Og det, jeg vil sige, det kan være, man tror, at det er en meget deprimerende plade. Det er det ikke. Det er faktisk, synes jeg selv, egentlig håbefuld musik. Og der var en for nylig, der sagde, at han synes, det ligesom balancerede mellem det sprudlende og det inderlige. Og det synes jeg egentlig fanger det meget godt. Maria Molde, hvem er I egentlig? Altså, og der tænker jeg ikke bare på jer som personer, altså hvad I hedder, men også hvem er I? Hvordan kender I hinanden og har mødt hinanden? Jamen, vi er et band på, vi er 5/6 medlemmer. Vi har faktisk 2 violinister lige nu, der skifter lidt alt efter, hvem der kan. Men vi er altså bosiddende i Østjylland, de fleste af os, og vi har mødt hinanden. Jeg kan snart ikke huske det. Der har været lidt udskiftning undervejs, men vi har faktisk, de fleste har været gennem nogle bekendte, og så er der nogen, der har anbefalet nogen, og så er der nogen, der er kommet til. Men det startede jo, altså jeg var i New York i 2017, hvor jeg var sådan en del af bluegrass-miljøet derovre. Og da jeg kom hjem derfra, der havde jeg nogen, jeg havde spillet med før, hvor en af dem, han kendte nogle forskellige gutter, hvor vi så satte os og prøvede at spille nogle af de her numre, jeg var begyndt at skrive. Og så har der så været lidt udskiftning undervejs, og så var der nogen, der kendte nogen. Men det er jo Uffe Holmskov Eriksen, som vi er med på guitar og sitar og mandolin og klarinet og kor. Han spiller alt muligt. Og det er Mikkel Bøgild, som er på dobro og banjo og guitar og kor også. Og Henrik Kunst på kontrabas og kor. Og så har vi Louise Ring Vangsgaard på violin og bratsch, og Michael Barrett Donovan på violin også. Og de skifter de to. Og det er bare det er et mega fedt band, synes jeg. Jeg er meget, meget glad for at spille med alle de her mennesker. Og vi har spillet sammen i nogle år nu, og jeg synes virkelig med denne her plade og sådan noget, der er vi virkelig ved at få styr på vores lyd og det her setup med akustiske strengeinstrumenter, og vi spiller med sådan et one mic setup, hvor vi står omkring en enkelt mikrofon. Og faktisk har vi også, altså i studiet, vi har ikke stået omkring en mikrofon, men alting er indspillet live i samme rum. Så vi har selvfølgelig hver vores mikrofon, men der er jo bleed over og sådan noget, så man kan ligesom, det er jo begrænset, hvor meget man faktisk kan rette i det bagefter.
Og det var jo sådan lidt, om vi nu turde det. Jeg havde i hvert fald lidt, om jeg nu turde at gøre det sådan. Men jeg er utrolig glad for resultatet, fordi man kan høre, at vi står der og spiller live, og vi spiller til hinanden, og det har den der sådan levende feel, synes jeg. Det er meget sejt, at I tør det i virkeligheden, ikke? Fordi jeg har også prøvet det der, og jeg synes, det er enormt nervepirrende, fordi hvis du kommer til at spille bare en ting forkert, så skal hele bandet spillet om igen. Ja. Hvordan klarer I den? Jamen, så spiller vi om. Altså, og det var nervepirrende, man kan sige, og det tror jeg også, der er mange vokalister, der har. Jeg var især lidt følsom omkring, hvordan vil vokalen nu lyde? Og altså, der er et enkelt nummer, hvor jeg har lagt vokalen på bagefter. Men alle de andre, der er det faktisk de der oprindelige versioner, eller dem, hvor jeg står sammen med bandet, vi har taget. Jeg prøvede at eksperimentere lidt på nogle af dem med at lægge en vokal bagefter. Og det er klart, det bliver jo mere sådan perfekt. Altså man kan virkelig stå og kæle for hver detalje. Men når jeg så sammenligner det, så kan jeg bare høre, at der er simpelthen en anden nerve i den vokal, der er optaget, mens jeg står og spiller sammen med de andre. Ja, fordi man har noget på spil, tror du ikke? Jo, og man har den der live-fornemmelse i kroppen, og man synger jo også på den lyd, der er, og det, der er i øjeblikket, og de spiller op til den måde, jeg så synger og spiller på, og det, altså, sådan er det jo, når man står og spiller sammen. Og det er bare, og så synes jeg, det passer jo godt til, at det er et akustisk folkband, og det har, altså, det er jo ikke sådan noget meget gennemproduceret musik, og derfor så passede det godt, og jeg må sige, at jeg er meget glad for at vi endte med at gøre det sådan. Det er Mikkel Bøgel, der har optaget og produceret mixet pladen, og det var ham, der pushede lidt for, at vi skulle gøre det på den her måde, og jeg er glad for, at han holdt fast. Maria Molde, I er jo rigtig inspireret af alt muligt amerikansk folkmusik, kan man sige. Hvordan kan det så være, at I skriver på dansk og synger på dansk? Ja, jamen det er jo mig, der skriver sangene, og det har bare aldrig været et issue. Altså de er bare kommet ud på dansk, og altså jeg synes det er meget mere interessant at synge på dansk, og jeg føler, det kommer tættere på. Og det er jo sådan nogle, altså selvom det lyder som om, at det er nogle sådan måske generelle tekster, så er det faktisk også nogle meget personlige tekster. Altså jeg skriver om ting, der virkelig betyder noget for mig. Det gør de fleste jo ikke, men det er jo det, der er inde i, der ligesom kommer ud, og mine tanker, de er jo på dansk, og så der er ikke det har slet ikke været et issue, at det kunne være på engelsk. Lige om lidt, så har jeg tænkt mig at spørge dig om, hvad for nummer vi skal slutte med fra pladen, og om hvorfor vi skal have det. Men inden da, så vil jeg lige spørge om noget andet. Altså, hvem er du, når du ikke spiller og øver? Altså, hvem er du ellers? Ja, jamen jeg er, altså oprindeligt er jeg faktisk uddannet antropolog, og jeg har arbejdet jo med andre ting end musik, ved siden af mit musikliv. Og lige nu så arbejder jeg faktisk med klima- og grøn omstilling i Skanderborg Kommune et par dage om ugen. Så det er meget sjovt, at det der med min anden arbejdsidentitet hænger også sammen med min sangskriveridentitet faktisk. Og så jeg laver sådan lidt halv af begge dele. Og så er jeg er faktisk fyldt 50 i år, og jeg har en mand og 2 børn. Vi spiller en masse musik herhjemme, og jeg må bare indrømme, jeg synes, at det er da den fedeste måde at fylde 50 på og udgive sin første plade. det har jeg totalt optur over. Og jeg håber, altså faktisk man kan sige, mit arbejdsliv har udviklet sig sådan, at jeg startede med at arbejde mest og have musik ved siden af som en sådan ret dominerende hobby. Og så er musikken sådan langsomt snedet sig ind på mit arbejde, så jeg har ligesom haft mulighed for at lade den overtage mere og mere, så jeg jo så nu ligesom har delt det lidt halv. Og det er da bare fantastisk at få lov til. Altså jeg føler mig simpelthen så heldig med, at det kan lade sig gøre, og jeg har lige de der ting ligeværdigt i mit liv nu.
Men når du så kommer rundt i landet og spiller og synger de der sange, som du laver, som du forklarede, altså faktisk ret meget handler om bæredygtighed måske, og natur og alle de der ting, som vi snakker om for tiden, finder du genklang hos dit publikum? Altså er det noget, der rører os, eller har vi givet op, eller er der nogen, der synes, at det ikke er relevant, at de sidder bare og lytter, tror du? Eller hvordan føler du, det bliver modtaget? Jeg føler, det vækker meget, meget stor genklang. Altså, der var en på et tidspunkt, der sagde til mig, 1000 tak, du synger jo om alt det, vi andre går og tænker på. Og der var også en, vi spillede til en litteraturfestival sidste år, hvor der var en, der sagde, nu har jeg hørt på ord hele dagen, og alle har på en eller anden måde snakket om klima. Men det er først, når du synger det, at jeg faktisk kan mærke det. Og det er jo enormt fedt at opleve, at der er den der resonans. Og jeg tror altså, at noget af det gør, når man kommer ud til koncert og live musik og hører de her sange sammen, at man føler det der fællesskab. At gud, det er ikke nogle tanker, som jeg går med alene, og nogle bekymringer, jeg har alene. Det er faktisk noget, vi deler. Og det kan godt give noget håb, at det er en følelse, man deler og kan genkende sammen med de andre i rummet, når man sidder lige der. Og samtidig kan man sige med, at altså både musikken og de fleste af teksterne har sådan et håbefuldt twist også. Så min oplevelse er egentlig, at folk altså går opløftet derfra og har følt sig set i det, de har hørt. Og jeg synes, hvis vi skal høre et nummer fra pladen, så tænker jeg, at vi skal høre det nummer, der hedder Træer på vej. Det er det, vi har valgt som fokus track også, og det er et nummer, som handler om nogle træer, som jeg så et sted i en skov ude, altså nede på Sydsjælland for et par år siden, og som stod med rødderne sådan usædvanligt langt op af jorden. Altså de stod så langt op, at man faktisk kunne kigge igennem rødderne, og jeg fik fuldstændig den der fornemmelse af, at de var på vej et sted hen sammen. Altså ligesom ænderne i Ringenes Herre, ikke? At det ligesom, de der træer står der, men når det virkelig gælder, og det gør det nu, så er de klar til at bevæge sig sammen. Og på en måde, så har de faktisk været lidt med til at skrive den her sang sammen med mig. Fordi jeg var på det var faktisk sådan en sangskriver weekend. Og jeg vidste, jeg havde set de der træer, og jeg vidste, at der var en sang i dem, men jeg kunne simpelthen ikke få hul på det. Og på tredje dagen, hvor vi var der, så var der en, der sagde til mig, prøv at gå ned til dem. Og så tog jeg min notesbog, og så gik jeg ned mod den der skov. Og altså nærmest sådan i det sekund, jeg trådte ind i lysene eller i skovbrynet, så begyndte der at komme ord ind i hovedet på mig, og jeg måtte sådan stoppe op og sætte min notesbog op mod en stamme og skrive ord ned. Og de blev ved at komme, og så satte jeg mig ned ved de der træer, der kom hen til dem, og på kvarter, 20 minutter, så havde jeg skrevet 5 vers. Det var sådan en ret magisk oplevelse, og man må sige, faktisk virkelig en følelse af forbundethed. Så jeg synes, altså det nummer, det indkapsler egentlig ret godt nogle af de temaer, som resten af pladen også har. Ja, gamle krogede ofte forlovede med hinanden gennem tråde i jorden. De er stolte og knejsende, langmodigt rejsende i tidens gang her i Norden. I er tynde i toppen, I er runkne og grå, men rødderne har deres styrke. Som mulden den brydes der, hvor I står, så man hører det knage og knirke. I står stolt i flok, I er ofte mange nok til at skærme for støjen og larmen. Men det man ikke ser, er et stammer og træer, er begyndt at bevæge sig sammen. Jeg så jeg i dag i en skov ved en mark. Det var tydeligt, at noget var på færde. Slog mig ned og
kiggede på jorden, der skred. Jeg tænkte, hvad er I gær? Har I opgivet helt? Er det nu, det går galt? Er det nu, I skal mødes og drøfte, hvad der skal ske her lige om lidt, når Gaia opfylder sit løfte? Når verden forandrer, så søger en ro, der ikke har været her længe. Når planterne overtager vejstier og bro og fortrænger huse og senge. Alt dette fyldte mit hoved derhenne mellem træer og grene og mos, hvor rødder så ud til at løfte sig selv og byde skovbåndens tyngdekraft trods. Jeg tissede og tilførte næring og kraft til jer, hvor end I skal hen. Jeg tænkte uroligt på, hvad I har set, og om I mon kommer igen. Molde var det her med Maria Moldes sang Træer på vej fra albumet Jorden kalder, som udkom den 22. august. Podcasten Katten i Sækken udgives af Radiofog.dk, som blandt andet støttes af Spotfestival, genreorganisationen Tempi og ikke mindst af Statens Kunstfond. Tak for det. Tusind tak også til de dedikerede lyttere, som benytter lejligheden til at gå ind på vores hjemmeside www.radiofog.dk og støtte os der. Husk også, at Folkkalender.dk er stedet at gå hen, hvis du gerne vil vide noget om, hvad der sker på folkemusikscenen i Danmark, hvis du gerne vil være med til en koncert eller opleve nogle workshops eller noget andet. Og det er også der, du som arrangør kan skrive dine arrangementer ind, så at de ligger frit tilgængelige for os alle sammen. Altså www.folkkalender.dk. Og vi slutter den her høstudgave af podcasten Katten i Sækken af med det dansk-svenske band Pøbel, som har albumet En Amisis på gaden med et godt bud på, hvordan middelaldermusik kan lyde i 2025. Her skal vi blandt andet høre sangen Cantica Laudis. Jeg hedder Morten Alfred Højrup, på genhør på radiofog.dk. Hvem der end lovpriser Maria og Marias frelsers søn, de vil se mirakler henne og få plads i himmelen. Lovpriser Maria og Marias frelsers søn, de vil se mirakler henne og
priser Maria og Marias frelsers søn. De vil se mirakler henne og få plads i himmelen. Pesten herover, høsten svigter, vi har brug for øl og mad. Kirken lover frelse fra oven, så vi synger dette kvad. Hvem der end lovpriser Maria og Marias frelsers søn. De vil se mirakler henne og få plads i himmelen. Du lytter til radiofolk.dk. Jeg hedder Maja Kjær Jacobsen, og jeg er violinist og sanger fra Silkeborg-egnen. På radiofolk.dk kan du finde en masse spændende om folkemusik i Danmark og udlandet, streame live og on demand, og du kan podcaste vores udsendelser. God fornøjelse.